a little swampy. Du ramte mig igen. Og den gav mig 5 pile. Nej, 5, 4. Fuck, hvor fail. Giv den til mig. Det er dejligt vejr. Hold da kæft, mand. 5 fjerde på en pik. Det er kraftigt med lidt. Jeg vil få liv igen. Gå et par sove. Jeg spiser alt din... Det er sådan let, at man skal have en seng for at sove, altså. Kraftigt med 5 sammen der. Steve. Men ham her bodybuilder Lars. Han kan sove på alt. Undtagent. Solsagent. Fordi når man går langsomt, så sover man også langsomt. Så man kan ikke komme op igen. Vej ud. Du kan bare smadre gist med, du. Her er det svært. Nej! Gæt af, hvor du går. Gud, min sukker kaner din. Get out of my way. Get out of my way. Nej. Get out of this video. Nej, nej. Nej. Ej, ej. Det er fjols. Nej, jeg ved, hvor du bor. Du slår lige parkour her. Du. I'm on table. Au! Nej, nu er jeg ned. Nej. Please, lad mig. Jeg må lære det. Lad mig lære det. Jeg ramte dig, inden du røg ned. Ja, det gjorde jeg. Jeg har ikke mistet nogen liv. Åh, lad være det lille til. Du var altså spændstig. Jeg er så spændstig i dag. For jeg har haft en god middag. Nej. Jeg tager ikke det. Jeg ved, hvor du spawner. Jeg ved, hvor jeg danser. Hold kæft, man. Hele episode. Nå, nu skal vi se, lave en givet lille vær. Nå, jeg har kun 10% strøm. Jeg har sgu lære mig, at det er en lille spændstig kone. Okay, hvis jeg lige pludselig forsvinder, så ved I hvorfor. Så må du sgu lige over have fundet... Au! Okay, det er ikke jeg mener, jeg skulle hoppe... Ja, det er ikke jeg mener, jeg skulle hoppe ned. Please, lad mig med, sådan der. Sådan. Det er jo mening, jeg skulle hoppe ned i kanten. Så. Man skal også sådan et redstone-system, så er sådan nogle piston, der er blokeret for, hvad hedder det, nedfaldet. Hvor der var vand under. Fordi sådan en gang i minutter, skulle lige gøre sådan... Så kan dropsene lige nå at falde ned i vandet, og så kan man komme over til en til. Du må bare stå og lade den køre sådan helt eftermiddag. Og der drops. Jeg er blevet højt. Jeg vil ordne lige herovre. Gud, min pik er blevet høj. Den skal også lige ordne. Øj, øj, øj. Min melon, den er også blevet lige. Eller, høj. Det er dårligt, man ikke kan bage kage med sukker. Jamen, hvad fanden skal man så bruge sukker til? Bøger. Nå ja, men sukker, nej, skal man bruge papir. Nå, det er papir, men det laver man jo... Pir og læder, din lille. Laver man jo... Pir og stram læderdragt. Det lød virkelig forkert. Det skal bruge til at lave bogreoler. Pir og rigtig stram læder. Jo strammere læder, jo bedre en tandingsform. Åh, jeg skal bare lave læderdragt af 2 læder. Så har man stram en. Nå. Kan være, hvis jeg stopper at filme. Ej. Skal jeg lade mig filme? Hvor mange bogreoler skulle du have? Skulle 10. Okay, jeg har 2. Jeg har 2 indtil videre. Jeg har 2 borgerjoler. Hvad skal du skræmme min hund? Tror du ikke, at du skal... Du er en bæberis. Der var en edderkop ned i hovedet på mig. Ej, her det, men du er en safe paper. Prøv at stå herinde og hoppe, så får du en creeper eller sådan noget. Gud, det har jeg prøvet. Søvlig er det. Der kan jeg mærke som paper. Du har noget i ansigtet på mig. Oh, it sounds liderligt. Oh, it's hard to be liderlig. Oh, it's hard to be liderlig. All day long. Oh, it's hard to be liderlig. Det er lige pludselig, at man rimmer sig nogen hjemme. 3 bookshelves har jeg. Am for helvede, din spændstige lille mongol. Ej, lad være. Lad være, man. Ikke når jeg er så tæt på lavepølet. Ej, det kunne gå meget, meget galt. Jeg kunne miste mit svær. Skal vi bare tage alt det her sukker, der er her, og så... Nej. Nej. Det er det, der driver farmen. Jeg har 2 bogreoler. Hvor skal jeg sætte dem? Jeg har 3. Du skal bare putte dem i den kiste. Okay. Arbejde, du kan bare putte dem herover.
Giv den til mig. Nu har du allerede sat. Vi skal sætte os her. Vi skal stå her, mand. Jeg skal sidde og læse, mens jeg laver kobler. Det er sådan lidt kedeligt at læse. Let's go down and see the mushroom farm. Sgu ikke så meget, der er kommet. Nede i the mushroom farm. Au! Ej, lad nu være. Okay. Har du tænkt over, hvor langt man går, når man har en tæt bue? Jeg har prøvet at gå på is igennem spindelvæv med en spændt bue. Det går langsomt. Det skulle prøve langsomt, når jeg skulle gå. Samt så småt. Parkour! Så ulemmer flere fingre på i gang. Ulemmer flere fingre på. Fy for helvede. Nå, ja. Nej, nu mistede jeg rent faktisk mit inventory. Fuck det. Ej, pis. Lige meget. Må jeg bare gå og bolle der tre. Come to leaves. I wanna be in you. Hurtigt. Har du ikke noget sand? Jeg har lyst til at lave noget TNT. Ej, men nej, vi kan slet ikke registrere så hurtigt, jeg. Jeg tænker, no hop. Simpelthen dårligt. Vi har filmet i en god, liderlig stykke tid. Så derfor, det, okay, så skal vi have sex med bogreolerne. Nej, i næste afsnit, der har mig og Asger en aftale om, vi skal være meget mere seriøse. Og vi må ikke sige... Meget mere seriøse, vi skal bolle meget hårdere end vi må ikke sige liderlig en eneste gang. I må have det godt til sidst igen. Hej hej!